Ja, sådan. Vi vil gerne gennemgå forsøget gæring af forskellige sukkerstoffer og redegøre for gæringsreaktionen. Og formålet ved det her forsøg, det er at finde ud af, hvilket sukkerstof gæring foretrækker. Og det gør man via et kontrolleret enfaktorforsøg, som er et forsøg, hvor man holder alle andre faktorer konstante, end det, man ønsker at undersøge. Yep. Og gær er en svampecelle, som man også kalder en eukaryotcelle, og det vil altså sige, at den blandt andet har mitokondrier. Og det er her, der frigives energi, og det sker, når føden, som forgær af kulhydrater, de reagerer med O2, altså ilt. Og den proces, den kalder man en aerob respiration, og her der udskiller gærcellerne, altså gassen carbondioxid. Og kigger man her, så kan man se den, altså glukose og oxygen bliver til kuldioxid og vand. Og det her, det er altså gærens respiration. Sker processen uden tilførelse af ilt, så kaldes det en anaerob proces. Og så foretages altså ikke nogen respiration, men der sker en gæring i stedet for. Og det kan man så se her, hvor glukose, det bliver til etanol og kuldioxid. Ja, og fruktose og glukose er simple sukkerstoffer, hvilket er lettere at nedbryde end komplekse sukkerstoffer som stivelse. Og derfor er vores hypotese, at det vil være de simple sukkerstoffer, der vil gære mest. Jeps. Når man har blandet de 100 ml vand med de 10 ml gæringsopløsning, hvor vores var saccharose og 10 gram sukker, vejer man det hele, altså både kolben med prop på, og der vejede vores 278 gram. Så lader man blandingen stå i 3-4 dage, hvor man så vejer den igen, og her der vejede vores 279 gram, og det vil sige, at vores vejer 1 gram mere, end den gjorde før, så det vil sige, at vores derfor ikke er en god gæringsopløsning. Og man kan se ud fra resultaterne, at det er fruktose og cellulose, der gærer mest, da de begge to har mistet over 3 gram. Det stemmer ikke overens til vores hypotese, men det kan skyldes fejlkilder, som man ikke har målt præcist af, eller at vægtene ikke har været helt præcise. Jeps. Og i vores efterbehandling, der skal vi så prøve at beregne massetabet, hvis nu 10 gram glukose, det gærer til CO2 og til etanol. Og vi kender altså tallet, eller massen her, som er 10 gram, og så kender vi molarmassen her, som er 180 gram per mol, og molarmassen herover som er 44 gram per mol. Så starter vi altså med at finde stofmængden hernede, hvor vi kender formlen, at stofmængden, den er massen divideret med molarmassen. Derfor så siger vi 10 divideret med 180, og det giver altså 0,0556 mol. Så herover der kender vi kun én faktor lige nu, som er molarmassen. Så for at finde stofmassen, der dividerer vi stofmassen heroverfra, eller stofmængden, heroverfra med 2, da vi har 2 heroppe. Og for så at finde massen, der kender vi formlen stofmængde gange molarmasse er lige med massen, derfor ganger vi de her to tal, og det giver altså 4,8928 gram. Så herover der ved vi, at stofmængden også er halveret, og så ved vi heroppe ved massen, at vi havde 10 gram i det hele, og så har vi brugt 4,8928 gram, det vil sige, at vi har 5,1152 gram tilbage. Og for så at finde molarmassen, der ændrer vi på formlen, og så dividerer vi altså massen med stofmængden, og den giver 46 gram per mol. Ja, og her der vil vi gerne inddrage bilaget og finde oxidationstallene. Og der bruger vi altså bare de her regler, som vi kender, hvor H er lige med plus 1,
hvor O er minus 2, og hvor summen af oxidationstallet altså også skal være det samme som ladningen. Og nu har vi fundet det, men vi har altså startet med at tage H, som vi ved er plus 1, og så har vi taget O, som vi ved er minus 2, og da vi har 12 plus 1'ere, som giver 12, og 6 minus 2'ere, som også giver 12, eller som giver minus 12, så giver de altså til sammen minus 0, og så må C være 0, da det skal gå op. Herover kender vi igen O, som er minus 2, og da vi har 2 minus 2'er, og det igen skal blive 0, så bliver C'et altså plus 4. Og her til sidst, der starter vi med H, som er plus 1 her, og plus 1 her, og O'et, som er minus 2. Og der har vi altså igen 6 til sammen minus 2, det vil sige 4. Så vil det sige, at den sidste skal være minus 4. Og for at få minus 4, når vi allerede har 2, så nøjes vi altså med et minus 2. Så går den her også op. Og ja, hvis vi skal bruge vores oxidationstal til noget, så kan man altså se, at C, det oxideres, da det oxidationstal starter med 0, og så bliver det plus 4 ved kuldioxid, og på samme tid der reduceres det altså, da det går fra 0 og så til minus 2 her ved etanol. Og det bekræfter så også, at det er en redoxreaktion, at man både skal have en oxidering og en reduktion.